Så har du lavet puslespillet. Mikke leger med Nemo, ikke? Men de er meget stille og rolige. Og I leger så godt sammen. Kommer I ikke hen og spiser jeres fiskefilet? Amalie og Sofia, kommer I ikke hen og spiser jeres fiskefilet? Ja? Er det ikke en god fiskefilet? Ja, vi spiser lige. Amalie, kommer du ikke hen og hygger? Ja? Skal vi have kæbe efter? Ej, du ligger ærmet, skatter. Nu fik du remoulade. Hov, kan du lige tørre?